Hej og velkommen til elektroniktest. I dag der skal vi tage et kig på Synology's DS214 Plus. Og vi i dag der, i stedet for at kigge på de forskellige medieprogrammer og så videre, så vil vi tage et kig på på noget som nok vil interessere de forskellige webdesignere. Og det er simpelthen muligheden for at køre en Joomla installation eller en WordPress installation. Og så kan du simpelthen sidde og redigere din side offline, i stedet for at sidde og redigere din live side. Og først det du egentlig gør, det er at du går ind i pakkecenteret og installerer Joomla installationen og POP My Admin og MariaDB. Og selvfølgelig WordPress, hvis du vil køre WordPress. Men der er simpelthen muligheden for enten at køre Joomla eller WordPress, så du har her simpelthen valgmuligheden. Og så, når det er installeret, så trykker du egentlig bare på Joomla-ikonet, og så skulle du gerne blive ført videre til installationen. Og vi tager en dansk installation. Og accepterer. Og så har vi det her, hvor vi skal ind og have sat en MySQL database op via PHP MyAdmin. Og den skulle gerne være root. Og så vidt jeg husker, så er der ikke noget password sat til at starte med. Det kan du selv gå ind og sætte til her ved ændre adgangskode. Men vi skal simpelthen ind og have lavet en database. Og den kalder vi for Joomla. Og tegnsætsorteringen, der tager vi den, der hedder UTF-8 General. Der. Opret. Så ved vi simpelthen, den hedder Joomla. Går vi tilbage til vores installation her. Hostnavn, det er localhost. Brugernavn, det er root. Adgangskode, der er ikke noget. Databasenavn. Og prefix, det kan vi sætte, som vi har lyst til, eller lade den være, som den er. Vi lader den simpelthen være i første omgang. Trykker vi næste. Og vi ønsker ikke at sætte FTP op dertil, så vi trykker bare næste. Webstedets navn, den kan vi kalde for elektroniktest. Og e-mail. Sætter vi lige min ind her. Brugernavn. Sætter vi lige en adgangskode op. Og vi installerer demodata, bare for at få noget at arbejde med. Trykker vi næste. Fjern installationsmappe. Og den er fjernet, så kan vi ellers trykke administrator og websted. Og så har vi simpelthen en Joomla installation op at køre. Og vi kan logge ind på administrator delen her. Bum bum bum. Plugin manager. Der er simpelthen det hele. Extension manager. Og vi kan gå ind og opdatere. Discover. Der er ikke noget, der ikke er installeret. Find updates. Der er heller ikke nogen opdateringer. Så, men der har du simpelthen din helt egen Joomla installation. Nu kan jeg se, at det er en Joomla 2.5.9. Men du kan også gøre det, at du blot går ind på joomla.org og henter den nyeste 3.2. Og simpelthen blot lægger den ind i installationsmappen på diskstation. Så skal vi finde den her. Så er der den, der hedder web. Og så ligger installationen simpelthen herinde i. Der kan du blot gøre det, du laver en ny, som hedder elektroniktest, eller hvad det nu måtte være. Og så pakker du simpelthen filen ud herinde i. Og så går du ind via IP'en her. Og så i stedet for den mappe, vi nu har brugt her, den hedder Joomla. Så skriver du elektroniktest. Og så til vi ellers bare enter, så kommer den op med Joomla-installationen. Så kan du installere en 3.2. Men der er også muligheden for at sætte en WordPress op. Og det foregår simpelthen på samme måde. Starter WordPress. Sidetitel. Brugernavn. Og e-mail. Og du kan vælge, om du vil tillade Google og hvad de nu ellers sidder, de forskellige søgemaskiner, om de må indeksere dit side. Det piller vi fra.
fordi der er en offline side, så hvis man skal sidde og ved at lave en ny side til en kunde, jamen så er det en god idé at lige have det slået fra, så du først indekserer eller siger, at søgemaskinerne må indeksere siden, når den er online, for ikke at få duplicate content. Så er det altså bare install WordPress. Bum bum bum, så er det installeret. Så er det altså bare at logge ind. Vi sætter lige til at huske. Bang, så har du din helt egen WordPress side sat op. Og der er igen mulighed for at rode med de forskellige ting. Gå ind og opdatere de forskellige. Du kan se, der er opdatering tilgængelig her. Og så er det ellers bare at gå i gang med at opbygge din egen side. Og giver du ikke råd med Joomla mere, så er det jo bare ind i dit pakkecenter. Og så går du ellers bare ind og vælger, jamen, fjern. Og næste, og du kan vælge at fjerne databasen også. Der var ikke nogen kode til. Så er det bare anvendt, så fjerner den hele databasen ind i PHP My Admin også. Og det samme kan du gøre med WordPress. Og vælge at fjerne databasen der også. Så blev den også afinstalleret. Og det var egentlig det. Så har du ellers muligheden for at gå i gang med at rode med de forskellige ting. Og Synology kommer jo hele tiden med nye apps og så videre, du kan køre her på. Og der er jo alt fra sikkerhedskopiering til at gå ind og lave backup af din computer direkte over på NAS-serveren. Og der er forskellige audio station og medieserver og så videre. Så du kan tilgå din NAS-server fra uden for dit netværk. Og der er mail-server og hvad der nu ellers skulle være. Og antivirus har de også fået ind. Og der er, jamen altså, mulighederne er mange. Og derudover så kan du gå ind og tilføje, pakkekilder, hvor du kan gå ind og vælge. Og der er mange muligheder for at finde det. Bare Google og finde nogle Google, så kan du skrive Synology Package Sources. Og simpelthen gå ind og finde forskellige pakker, tredjeparts pakker med forskellige apps og så videre. Og dem kan du så smide herind, og de vil så komme ind under den, der hedder gruppe hernede. Højst sandsynligt. Der er mulighed for at, jamen simpelthen at konfigurere Synology's DS214 Plus lige til det, du har lyst til. Derudover så har de kørt PT med deres nye DSM 5.0 Beta, og der er altså simpelthen en masse fede nye muligheder heri. Og interfacet er super lækkert at sidde og kigge på. Og det virker meget sådan Windows 8 tablet-agtigt. Og det kan jeg sgu egentlig meget godt lide. Det må jeg sgu indrømme. Det er ikke helt dårligt fra Synology side af. Så, men tag et kig på det og læs anmeldelsen igennem. Så, og husk at subscribe og tag dig lige et kig forbi en gang imellem. Der er sikkert noget for dig også. Hej!